Vi har lavet en temaopgave om fødevare og sundhed, og den er lavet af Delaren, Karina og Eline 1. P. Vores problemformulering var, hvordan sørger vi for, at der er vand til alle i hele verden og forbedrer vores sundhedsforhold. Og problemstillinger i kemi, vi havde kemi B, hvordan er kulhydrater opbygget og hvordan navngives kulhydrater. Biologi C, forklare hvad forskellen er på diabetes 1 og diabetes 2 og hvordan kosten spiller en rolle for diabetespatienter, sammenholdt med behandlingsmuligheder for diabetes 1 og 2. Geografi C, hvad kan gøres for at skaffe fødevarer nok til alle mennesker i verden i fremtiden, og hvad kan der gøres for at forbedre deres sundhedstilstand. Fællesfagligt. Vi har valgt disse 3 underspørgsmål, fordi vi selv mener, at der er større sammenhæng mellem de 3 spørgsmål. Vi har dog ikke alle 3 valgt de samme spørgsmål, der kigger vi nødt til at fordele det. Derfor kan man have forskellige meninger og begrundelsen for de valgte spørgsmål, men vi synes primært, at spørgsmål giver god mening og har en god sammenhæng. I geografi har vi underspørgsmål C, som lyder, hvad kan du gøre for at skaffe fødevarer nok til alle mennesker i verden i fremtiden, og hvad kan du gøre for at forbedre deres sundhedstilstand. Man kan blandt andet formindske sult ved at formindske kødproduktion i og med, at kød har et stort arealforbrug, samtidig med at prisen for kød er stigende, så alle ikke har råd til at købe kød. I stedet for at bruge så meget areal på kød, kan man fx bruge det på at dyrke økologivarer, såsom grøntsager og frugt, hvilket er både sundere for kød, og der bruges mindre arealforbrug til det, og som forbedrer ens sundhedstilstand. Figuren her viser, at befolkningen i verden stiger gradvist, hvilket betyder, at vi skal producere mere mad i takt med, at der kommer flere mennesker på jorden. Derfor er det også vigtigt at sænke kødproduktionen og i stedet for at fokusere på sunde fødevarer. Så i takt med, at befolkningen stiger kødproduktionen også, hvilket er dårligt for miljøet. Man kan se på den næste tabel, at der bliver brugt meget mere areal til kød, end der bliver brugt til f.eks. frugt og grøntsager. Man kan se, at der bliver brugt over 20 kvadratmeter per kilogram fødevarer til f.eks. oksekød, hvorimod der kun bliver brugt 0,3 kvadratmeter per kilogram fødevarer til grøntsager. Derfor er det også vigtigt, at man skærer ned på kød og fokuserer på frugt og grønt, da man kan producere meget mere af det end kød, og man kan bruge mere plads til det. Den næste figur den viser, hvor meget skovareal der bliver anvendt til at dyrke afgrøder på, og vi ser, at der bliver benyttet mest skovareal i blandt andet Sydamerika og dele af Afrika, hvilket fortæller os, at der bliver udledt CO2 som drivhusgasser, hvilket forårsager klimaændringer, og derefter vil vi have store risikofaktorer igennem tiden. I det lange løb vil klimaændringen gøre det svært at dyrke noget, hvilket vil sige, at der er mange risikofaktorer i og med, at vi spiser så meget mad. Den sidste figur den viser, hvor meget diabetes i procent der er i alderen 20-79 i verden. Her ser vi, at sundhedstilstanden er lav i og med, at diabetes er udbredt i store mængder rundt om i verden, specielt omkring Rusland og Syd- og Nordamerika, hvor vi kan se på figuren, at der er over 12%, der har diabetes i alderen 20-79. For at forbedre tilstanden, så skal vi skære ned for mad og sukker i det hele taget, og i stedet for at fokusere på mere sunde råvarer frem for de mere usunde. Vi har biologi C, som lyder forklare hvad forskellen er på diabetes 1 og diabetes 2, og hvordan kosten spiller en rolle for diabetespatienter sammenholdt med behandlingsmuligheder for diabetes 1, type 1 og 2. En diabetes 1-patient danner ikke selv insulin og skal have insulin gennem en sprøjte. En diabetes 2-patient danner selv insulin, men celler kan ikke mærke det, eller kroppen indtager det heller ikke. Kosten hos en diabetespatient er ikke som sådan svært at overholde, altså alt ens mad falder alt ind under 3 overordnede næringsstofkategorier: protein, fedt eller kulhydrater. Her er det kulhydraterne, der er farligt, da det er det, der omdanner til glukose. Diabetes type 1 kan endnu ikke helbredes, men med en omhyggelig og korrekt behandling kan man leve et godt og langt liv, trods man har diabetes. Type 2 kan helbredes, hvis man dyrker motion alle dage eller sin kostplan og spiser sundt. Det er bevist og lavet undersøgelser, der har vist, at hvis man dyrker motion alle dage og spiser sundt et helt år, kan type 2 diabetes være helbredt. Og på det øverste billede her, der ses respirationen, som også sagt glukose plus ilt plus kuldioxid plus vand plus energi, og det skal bruges til genopbygning af ATP-molekyler, og respiration er en proces, der foregår i både dyre og planteceller. Og på det her billede,
Der kan vi se, at når der er højt blodsukker, så frigiver bugspytkirtlen insulin fra beta-cellerne, og derefter optager cellerne glukose fra blodet. Og derefter falder blodsukkeret, og efterfølgende bliver blodsukkeret normalt igen. Når der er lavt blodsukker, så frigiver bugspytkirtlen glykagon til alfacellerne, og leveren frigiver glukose. Og derefter stiger blodsukkeret, og blodsukkeret ender derefter med at blive normalt igen. Hvis man er diabetes type 1 patient, frigives der ikke insulin til beta-cellerne, og hvis man er diabetes type 2 patient, kan der ikke optages glukose. Og på det her billede, der ser jeg så, at GI, det står for glymatisk indeks, og det er et mål for, hvor meget blodsukker påvirkes, når man har spist en bestemt type madvare. Så på den her model, der ses der, hvor meget kroppens blodsukker stiger, når man indtager noget. For eksempel kartofler stiger med 85 GI, når de er bagte, og kun 57, når de er nykogte. Og sammen med bananen stiger med 54, den er moden, men når den er umoden, så er den kun på 30. Og så på den her model, der kan vi se, at i glukose er der monosakkarider, i fruktose er der også monosakkarider, i sukrose er der disakkarider, og i stivelse og cellulose er der polysakkarider. En diabetespatient vil gøre gavn af at spise meget cellulose, som kunne være rugbrød og grøntsager, da cellulose er et stof, der ikke kan nedbrydes. Vi har fået spørgsmål B i kemidelen. Hvordan er kulhydrater opbygget, og hvordan navngives kulhydrater? Kulhydrater er en fælles betegnelse for en stor gruppe af organiske molekyler, som er opbygget af atomerne carbon, hydrogen og oxygen. Molekylet er opbygget af bindinger, og bindinger, det er elektroner. Carbon er i fjerde hovedgruppe, og derfor har den 4 elektroner i yderste skal. Og den mangler 4 elektroner for at blive en ædelgas, som har 8. Og derfor har den så 4 bindinger her. Og oxygen er i 6. hovedgruppe, og derfor har den 6 elektroner, og den mangler 2 for at blive en ædelgas. Derfor har den kun 2 bindinger. Og hydrogen er i hovedgruppe 1, og derfor vil den gerne være en helium, som er en ædelgas. Og derfor mangler den kun 1, det er derfor den kun har 1 binding. Hvis vi nu ser på glukose, så er den jo opbygget af en masse bindinger og H og C og O. Så i stedet for at det er så indviklet, og man skal lave en masse tegninger af dem, så kan man bare skrive en formel op. C6H12O6, og det viser så, hvor mange O, altså hvor mange oxygenatomer der er, og mange carbon og mange hydrogen. Og hvis vi nu ser på det her lille molekyle, så er det her en monosakkarid, fordi der kun er én af dem. Hvor hernede, så kan man sige, at det her det er disakkarid, fordi der kun er 2 molekyler. Og så når der er flere, er det så et polysakkarid. Vores konklusion er, efter at vi har arbejdet med disse ting, er vores konklusion, at vi ved, at det er vigtigt at ikke kun at bruge vand til at indtage, men det er også et vigtigt kilde til at dyrke videre korn. Lande som Sahara bruger blandt andet vandmelonskernerne til at lave mel. Hvis man begynder at dyrke mere økologi som grøntsager i stedet for at dyrke så meget kød, vil det være sundere og forbedre ens sundhedstilstand.